Ja, meget symbolisk her til sidst, så synes jeg, det var ret passende at slutte af med tonerne, grundtonerne til Thank You for the Music, ja, som man måske kunne som høre. At høre Natasha Crone og Michael Carvel. Ja, ja, ja. Det synes jeg var meget passende for en fantastisk karriere, som årets vinder jo fik, ABBA. Ja, listen med hits er jo fuldstændig, men det bliver man ikke færdig med forløbet. Der kommer formentlig ikke nogen popsnidler som dem igen. Nej. Så, men lad os runde årets vinder, som jo blev ABBA. Hvad siger du til Waterloo egentlig? Jamen, altså, måske den mest kendte Grand Prix-sang af alle. Og jeg synes også, at mange gør den til mere, end hvad længe er. Jeg synes, den er god. Det er slet ikke det. Men altså, mange siger bare ubetinget, det er den bedste Grand Prix-sang nogensinde. Det synes jeg ikke nødvendigvis, den er. Det kan også hænge sammen med, at vi har hørt den. Totalt mange gange. Det skulle jeg lige til at sige. Rigtig mange gange. Den også mere, er lidt måske slidt sundt, i kanterne. Ja. Og så er det jo også derfor, man begynder at kigge ned i, hvad var der ellers, der kunne gøre sig gældende. Ikke? Og sandheden er jo faktisk, at jeg synes, 1974 er et rigtig godt år. På mange måder. Nu er det nogenlunde 50-50. Hvem er i 70'er outfit? Hvem står for de gamle slager pop? Parade. Det er nogenlunde lige vigtigt, og jeg synes faktisk, der er gode repræsentanter for begge afdelinger. Ja. Skal vi tage den klassiske Grand Prix-genre, så synes jeg faktisk, at Eileen Shear, som repræsenterede Luxembourg. Som vi lige hilser på, Bye Bye, I Love You. Det var meget klassisk slager. Den kan du godt lide. Den er rigtig god. Ja. I See a Star for Holland var også et rigtig godt nummer. Ja. Med ham der hollandske slager. Version af Niels-Jørgen Thorsen. Ja, lidt der, ja. Og det var jo synes jeg var den mere klassiske Grand Prix stil du nævnte der. Er der så nogen som peger lidt fremad? Ja, så kan altså der det er jo ikke synes mange, jeg ABBA gjorde ja, det. Ja, jo, det gjorde det, men jeg synes også en Corny Group fra Jugoslavien. Ja, det vil jeg ikke hilse på her, men det var jo ja. Det jeg synes faktisk det er et rigtig fint nummer, selvom den er meget mørk og meget dyster i sin tone, ikke? Men jeg synes der er et eller andet fængende over ved den alligevel. Ganadacia 42, hvad det så hedder på serbisk. Udmærket sang, faktisk. Jamen altså, ABBA, ja. Jeg synes ikke, man kan sige noget til sejren. Nej. Vel, nej. Altså, man kan godt forstå, at de vinder den første svenske sejr. Ja. Det var ikke så overraskende. Alt passede jo bare konstellationen. Ja, teksten kører. To piger, to drenge, de var jo banebrydende på mange punkter. Det må man sige. Måske kan du gætte, hvem der er min favorit. Det kan jeg godt, men sige det alligevel. Jeg synes jo, at Cinquetti's Sea er årets bedste sang. Og igen, som vi har været inde på, det er måske fordi, at Waterloo, jamen den er jo hørt den er spillet mange rigtig mange gange. Sea synes jeg ikke er så kendt blandt Grand Prix-fans, eller hvad? Nej, men jeg synes, den er også god, det er den altså. Jeg synes, det har en meget, meget flot opbygning, og den måde, hvor hun går tilbage, og væk fra publikum til sidst i sangen, jeg synes, der er noget meget symbolisk og flot. Ja. Fantastisk storladen, smuk sang. Som, det er bare en synd, at den lider lidt for 3-minutters-grænsen. I live-versionen for Brighton, der starter første vers meget tummelumsk. Og det er studieindspilling længere? Studieindspilning er noget længere, okay. Hvor første vers lyder, som den skal lyde, som anden vers også gør i live-versionen. Ja. Så den lyder lidt sjovt mere, men ellers synes jeg også, det er en rigtig god sang. Okay. Men jeg er fuldstændig enig med dig, 74 er et rigtig godt Grand Prix-år. Og jeg må også stå på mange af de der lidt overfladiske slagersange, altså Fred være med det, dem skal der også være plads til. Martha McNeil har vi været inde på. Jeg synes, der er rigtig mange, den der umti slagerlyd, den er bare totalt genkendelig i 74. Ja. Og så er der fest og farver på paletten i scenodekorationerne. Jeg synes, der er meget, der går op i en højere enhed, lige nøjagtigt i Brighton. Det er rigtigt. Fantastisk godt show, faktisk. Det er rigtig godt, og det kan englænderne altså. Den bedste værtinde nogensinde. Det er altså hun er den mest professionelle værtinde. Hun kan fandme det der, det kan hun altså. Jeg synes, altså ja, det gjorde BBC bare skide godt. Det må jeg sige. Så 74, thumbs up. Så lad os se, hvad vi kan byde på i årets sidste program. Jeg ved ikke, om vi skal længere tilbage i tiden. Det finder vi ud af. Der er heldigvis rigtig mange gode årgange. Det ved vi heller ikke selv endnu. Det tager vi lige en diskussion lidt senere. Det er en cliffhanger, men der er jo mange gode år at vælge imellem. Det var det, der var pointen.